Vi må lige tænke over det, fordi vi mænd. Vi skal betale mere biffen, hugge træer ned og spise en masse kød, fordi vi mænd. Vi kan selv få børn, men vi venter til vi møder den rette person, for det er nemlig sådan en vigtig beslutning. Men i mellemtiden kan vi grille og bruge et trygt lovbord og blive tatoveret.